Nej, nu. Nej, nu kan vi bare fylde baljen derovre. Så skal vi så se, der skal lidt med. Ganske få minutter, så nok vi et mui. Og der står drikkevarer her, der står en øl og sodavand. I er velkommen til at tage. Så må vi se, om de vil gøre det lidt bedre end sidste år, hvor vi har holdt generalprøve lidt for tæt på. Nu er det 5 uger siden, de var ude og gå på græs i nogle timer, mens vi målte ud ved køren. Vi satte på, at de glemte. De er i hvert fald ivrige nok, da jeg har lavet tråd. De kan nok høre, når vi er der. Det er egentlig det største, den her. Det er ikke så vildt, som de plejer at være. Nej, jeg ved ikke helt, hvad det er. Så. Det er nogle gange, de lige skal kigge lidt. Ja. Det skulle de altså også. Det første år, der stod de også. Konkurrere med, altså. Det svarer til, at unge de skulle gå forbi en fyldt slikskål. Det tror jeg ikke, det kan lade sig gøre. Det, ja. Se, og der kommer Sally. Ja. Sally kommer der her. Jeg var godt. Kommer der her. Ja, Sally for helvede værd. Var det Sally? Ja. Hold kæft, hvor den stor. Jeg synes, det sparkede bagud. Ja, det gjorde den også. Jamen, det må den ikke. Nej. Og den har en lidt atypisk gangkultur, den her, med sit venstre bagben især. Den har... Så løfter den. Ja. Ja, den er grovstor. Ja, undtagen yvert, desværre. Den giver ingen mælk længere af betydning. Nå. Der må det også være gammel. Så, hold op. Sort og æg. Det er min ældste ko. Nu står der lige 2 spagehår lige foran. Den er næsten 11 år gammel. Ja, nu står den deroppe igen med hvil plis. Det er koligt nok. Den går dårligt og har det dårlige ben, men når den kommer på græs, så kan den. Hvorfor ligger den her? Åh, jeg er lige der for længere. Hvor er det god? Thank you.